Ja, jeg er så lige kommet hjem fra biografen, hvor jeg skulle have set en film sammen med en af mine venner, men det kom vi så ikke til. For lige inden filmen den skulle til at starte, så var der en gammel dame, som valgte at besvime lige foran lærredet. Og det skabte selvfølgelig stor panik blandt dem, som sad i biografen og bagved os og foran os og ved siden af os og sådan. Så mig og min ven begyndte at diskutere, om vi skulle gå ned og se til den her dame her, og se, hvad der var sket med hende og sådan. Men vi bestemte os for, at det var ikke vores ansvar, og vi gad ikke rigtig at spilde vores tid på den her gamle dame her. Faktisk så snakkede vi med hinanden om, det egentlig var vores ansvar, at hun var i god behold, eller om det var hendes eget ansvar, at hun sådan havde det godt og ikke dejset om i biografen. Og der synes jeg bare, at det var kvindens eget ansvar, ligesom at mærke efter, om hun var for gammel til at tage i biografen, og om hun havde det godt nok til at tage i biografen. Og udover det, så synes jeg også, at biografen har et vist ansvar for, at ligesom sørge for, hvem det er, de lukker ind, og hvor godt helbredet dem, der bliver lukket ind, de har. Og der kom jeg så også i tanke om, at det jo var en gyserfilm, som vi skulle ind og se, så måske hende, den gamle dame, hun skulle have tjekket blodtrykket inden, og sådan, hun gik i biografen, så hun ikke dejsede om. Men altså, det var bare mit syn på det. Jeg synes, det var virkelig irriterende at sidde og vente på den her gamle dame her. Og jeg synes ikke, at det er acceptabelt, at biografen lukker hende ind. Ja. Og igen, jeg synes så overhovedet ikke, at det var mig og min vens ansvar at sørge for den her dame her og ligesom passe på hende i biografen. Det synes jeg, at det burde hun selv ligesom have lært, eftersom hun var nogen af 80 år, tror jeg. Men jeg håber da, at biografen de laver nogle regler eller et eller andet om, hvor godt ens helbred det skal være for, at man kan komme ind og se film i biografen. Sådan at andre besøgende ikke skal have konsekvenser af det, så man skal sidde og vente på filmen, eller i vores tilfælde overhovedet ikke kunne komme til at se filmen, fordi der er en dame, der er faldet om på gulvet, fordi hun har fået en blodprop eller et eller andet. Men det håber jeg, at de laver om på. Så det var bare min fortælling for min biograftur med min ven.